Den kunne så køre over et vers. Skal vi starte med verset? Eller, nå ja. Det er selvfølgelig rigtigt. Ja, vi starter med Skal vi bare starte med verset? Skal vi ikke starte med at sige, okay, det. Jo, det er altså, i forhold til det, du laver nu. Altså. Ja. Bare lad det sidste over, bare... Okay, så hvis vi nu siger, vi har startet med et vers. Så ved vi vers. Altså ikke sådan stort, Nej, men få det bygget op, så det er sådan virkelig. Sådan tungt, men sådan, jeg synes, det lyder fedt, det der. Sådan. Jeg kan ikke huske, hvor jeg har det fra. Jeg ved ikke engang, jeg sad og spillede, det har jeg hørt før et eller andet. Ja, det kan man ikke undgå, altså for det. Hvis man har lavet et eller andet. Ja, 100%. Alle sange, ja. altså, det er... Okay. Men intro, ja, det er fedt, den går i E. Ja, det er fedt. Den laver om, eller tager noget nyt. Men jeg tænker strukturen på den, hvordan er den, for er den mulig at bygge noget op af? 1, 2, 3... Ja, lige præcis. Ja. Det er 6, ikke også? Ja. Man kan sige... Ja, jeg tror nok, de har tænkt over, at det går an på, hvad Mikkel lige finder ud af nu. Jeg tænker ikke, det her er en rocksang. Nej. Altså, ja. Nej, det er det ikke, nej. Det kunne det godt være. Man kan sige, det er forholdsvis enkelt, fordi den er bare... Den kunne man godt bruge som intro, fordi den ikke er så super kompliceret, jo. Musik. Så er det se mig ikke. Nej, og så bare gå tilbage til det, måske så. Og det var måske faktisk godt bange til. Wow! Skal vi skrive det? Okay, så nu skal vi også lære det til at passe med teksten, jo. Okay, Jeg husker optagelsen, så man kan huske det. Ja. Ja, Du kunne også tilbage med for sjovt, hvis det var. I will become king of everything you see. jeg kan se, når du ikke engang kunne gøre det, kan jeg heller ikke. Jeg synes, der mangler lige en... Have nothing to be. Whom I've seen in my past, my present, and future history. Nothing of I Stains of fire. Lavede så om på lidt af en melodi og sådan noget, for at få det til at ligge lidt bedre. Men det skal I lige arbejde med. Fordi melodien skal ligesom være der. Altså, så kan du lære akkordene imens. Hvis ikke du har det, I'll become king of everything you see. I'll inhabit the forest, air and sea.
future history.